planer, og så tændte jeg kameraet, fordi der vidste jeg godt, at dem der, de kommer for at overfalde mig nu. Så tændte jeg kameraet, og så selvfølgelig giver jeg ikke en fuck for 10 betjente, der prøver at overfalde mig. Og de fik mig lagt ned først, da de var 10, og de slæbte mig ind i rummet, og min 16-årige lillebror, han var så sej, han sprang med ind i rummet. Så tog de fat i min lillebror, de tog kvælertag på ham, og de kastede kasser i hovedet på ham. Og de smed ham ud af rummet, og de lagde mig i håndjern, og de vred også i mine led. Jeg havde ondt i skulderen og armene og alt muligt. Jeg havde jo lige så dagen efter, eller 2 dage efter, så fik jeg en tur også af Østjyllands politi.